Jeg hedder Line Tjørnhøj. Jeg er komponist. Jeg arbejder med opera. Jeg er i gang med at producere en opera, som er centreret omkring måltidet. Måltidet fungerer jo helt basalt som en fantastisk mødeplads mellem mennesker. Vi deler mad, og vi sidder sammen, og vi udveksler. Den scenografi, vi inviterer vores gæster ind i, er et bord, hvor der bliver serveret tre retter mad. Og det er kombineret med en opera, der handler om mennesket. Jeg vil undersøge om kunstnerisk produktion og bæredygtighed og forretningsudvikling kan gå hånd i hånd. Jeg har en stærk samarbejdspartner i Botanisk Have i Jordan. Vi er gået sammen om at udvikle produkter, som dels kan bruges i vores operamadprojekt som scenografi, og som dels kan bruges af kvinder i Jordan til at skabe deres egen virksomhed og fremme deres selvforsørgelse. Samarbejdet med Royal Botanic Garden handler primært om empowerment af fattige beduinkvinder. FN har lavet 10 principper for virksomhed. Der er ligesom 4 hovedområder, som handler om menneskerettigheder, arbejdstagerrettigheder, antikorruption og miljø. Det er jo et produktionseksperiment, og vi har derfor arrangeret, at vi laver en test af hele konceptet her på Teater Katapult. Det gør vi i starten af festugen her i 2015, hvor vi serverer desserten. Vi inviterer alle vores samarbejdspartnere på dessert og opera.